så er jeg tilbage i Tyskland. Og denne gang starter jeg nedefra. Der var helt klart virkelig, virkelig dejligt ved Tegernsee. Men nu er jeg endelig ankommet til centrum af München. Og det er bare dejligt at være tilbage i Tyskland, så jeg kan fortsætte min lille roadtrip. Og München har jeg aldrig været i før, men han skulle være virkelig fantastisk. Hæmmer. Vejret er bare pragtfuldt i dag i München. 28 grader, ikke en sky på himlen og ikke en vind, der rører sig. Vidunderligt. Og lige se den der. Nej, den er fed. Altså, ungdoms drømmebil det her. Fiat Panda, firehjulstrækker, Sisley-modellen. Meget, meget sjældent. Prøv lige at se, hvor fed den er, mand. Hvis den er til salg, så køber den. Så retrofed. Jeg vil have den med martini-striber det hele. Prøv at se. Tænk, der er nogen, der passer så godt på den. Hello. Is it okay? Yeah. You like it? I love it. It's an old Panda Sisley 4x4. It's a dream car. It used to be a dream car of mine as well. Hi, I'm Felix. Felix, my name's Bernt. Hi, nice to meet you. Such a cool Glad ride. You like the car. I do. And with the suitcases. Can I open it? Yeah, you could. I have to get the key. I get the key quickly. Thanks. Okay, hvor heldig er jeg at lige møde... Hvad hedder han? Bernt? Bernt, det er hans bil. Nu henter han nøglerne. Jeg får lov at kigge i din. Tænk, hvis han også starter den. If you want to wear this with it. You know, when I had my first Puk Maxi in 89, yeah. I think this was more or less the helmet. Yeah. Excellent. Can I try it? Perfect car, man. Bernt har taget med på frokost, så nu frokost, en tur i Pandaen. Jeg er lykkelig. München har mange traditionelle sydtyske restauranter i centrum, men min nye lokale ven, Bernt, har taget mig med hen på hans yndlingsfrokostrestaurant, som jeg nok ellers ikke havde fundet. But I heard about a surf spot in Munich. Isbach. Is it? What? Isbach. Isbach. It's called Isbach because it's pretty cold water running through the city, a little river. So they just have a stream and then they surf up against it? There's a natural wave, a static wave. And, so you can just go over it? Yeah, you go. Yeah. Okay. Like a ramp. Bernd, what a pleasant surprise. Nice to meet you. Likewise, it was really great to have you here. Mm. Enjoy your stay in Munich and go to the surf. Yeah, to the, cool. Go to Isbach. That is the name, Isbach. Thanks for suitcase, thanks for the ride in the Panda. Thanks, man. Nice pleasure meeting you. Yeah. Nice meeting you. See you. Bye-bye. Bye. Så ruller det. Det er jo centrum af München, det her. Og det er noget helt andet end Nordtyskland, som jeg har besøgt rigtig meget sidste år. Man fornemmer virkelig, altså udover selvfølgelig, vejret er godt, rigtig godt her, så fornemmer man også, at det er... Ja, vi er sydpå, ikke? Vi er på grænsen til Italien, Schweiz er tæt på, Frankrig er tæt på. Der er sådan en, der er en anden vibe her. Sådan en sydlandsk vibe, ikke? Varmt og lækkert og masser af gode restauranter. Ah, smoothies. Fik jeg sagt, der er varmt i München? Det er der. Virkelig varmt. Dejligt at få noget at drikke. Vandmelonsmoothie. Mmm. Altså, det her er jo en helt almindelig tirsdag i München. Og prøv lige at se, det var jo det her, Bernt han sendte mig hen til, det her naturlige surfspot. Men det er et legendarisk sted i München, hvor det simpelthen er muligt at øve sig i at surfe i en helt naturlig fos, er det vel, i virkeligheden. Og det ser simpelthen så farligt ud og svært ud. Og jeg forstår slet ikke, altså der er jo en kæmpe strøm her, og jeg formoder, det var det, han fortalte mig om, Bernt, at herude i, der ligger nogle store betonklodser, som laver den der bølge, de skal bruge, ikke? Virkelig fedt. So it's probably more difficult or different than in the oceans, because the wave and the water is coming from in the front, and in the ocean it comes from the back and it takes you with you.
And yeah, it's super dangerous because so if you don't make your turn before your board hits the, yeah, you're crashing into the wall. And that hurts. Yeah, it hurts. It can be super dangerous. Vild oplevelse. Og helt sikkert ikke noget, jeg tror, jeg selv skulle kaste mig ud i, eller vil anbefale andre bare kaste ud. Man skal være en rimelig erfaren surfer og ikke være bange for at slå sig. Og det er jeg lidt. Super fedt sted. Skal ses. Jeg har fundet en rigtig hyggelig café tæt på surfspottet, jeg var på lige før. Og jeg har fået den anbefalet, den hedder Max, og det er en af de caféer, man er glad for at komme på i München, og virker også rigtig, rigtig fedt. Det er lidt en blanding af café og slagter og takeaway og bager og alt blandet sammen på én gang. Og så skulle de lave rigtig god kaffe, så det står jeg lige og venter på. Ja, det er jo ikke ligefrem noget, der signalerer fart og tempo med sådan en kæmpe snegl. Men det kan godt være, at det faktisk heller ikke er så fart og tempoagtigt, det der er herinde. Det er et museum. Jeg har fået det anbefalet. Det er et transportmuseum og skulle være en kæmpe samling af biler, busser, tog og alt sådan noget, der interesserer mig. Så det skal jeg selvfølgelig se. Prøv lige at se, hvor stort det er. Det er jo kæmpestort. Altså sådan her så cykler åbenbart ud, da jeg blev født. Jeg har bare ikke rigtig set så mange af dem, men ej, hvor er den nice. Det er et meget stort tog. Hurtigste tog i Tyskland. 400 km i timen kan jeg køre. 11.400 hestekræfter. Den vil bare passe perfekt til mine bukser, ikke? Okay, hvis man er togtosse, så er man nødt til at besøge det her sted. Det der er en Mercedes-Benz 300 SLR, og den bil er der meget, meget, meget få af i verden. Og en af dem er lige blevet solgt. Jeg tror, det var 1 milliard. Nå, men her holder en af søsterbilerne. Den kunne nok betale for hele museet. Verdens første bil. Ikke bare en kopi af verdens første bil, men verdens første bil. Punktum. Ja, den holder her. Jeg må sige, hvis man interesserer sig for teknik og for transport og ting, der hører med det, så skal man besøge det her sted. Fantastisk. Så er min dag i München desværre overstået. Jeg kunne virkelig, virkelig godt bruge noget mere tid her. Det er virkelig en fed by. Det lyder som om, det kommer lidt bag på mig, og det gør det måske i virkeligheden også. Jeg ved ikke, hvad jeg forestillede mig, München var, men måske lidt mere fadøl eller lederhosen, end det egentlig var tilfældet. Virkelig søde mennesker. Jeg har faktisk kun mødt, ja, søde, cool mennesker, der har lyst til at tale og fortælle, og det er jo sådan nogle, jeg elsker. En overraskende god dag i Sydtysklands hovedstad, og helt klart et besøg værd, hvis du spørger mig. Har rigtig, rigtig mange spændende, fede, historiske, cool steder, så det er bare med at komme afsted. Vi ses.